urban landbrug som begreb er kommet til at dække over al primærproduktion af fødevarer i byerne. Og det gælder lige fra ikke kommercielle produktioner, som er lavet af individer eller grupper, der er gået sammen ud fra bestemte sociale ønsker om at lave deres egen fødevarer til eget konsum. Og så til den anden yderlighed med kommerciel produktion med direkte salg for øje. Så det er blevet sådan et meget begreb, der dækker over mange ting, og kan så også gøre det lidt forvirrende. Hvad er det egentlig? Og inden for urban farming, der arbejder jeg specielt med at skulle fremme det i en storskala, en kommerciel regi, og koble fisk og planteproduktion sammen, og have sådan nogle lukkede kredsløb, hvor der ikke er nogen forurening heller. Så vi snakker altså 4-5 tons fisk om året, og en 16 tons bladgrønt om året, i den produktionsstørrelse, jeg taler om. Det er vigtigt, at vi begynder at tænke på at dyrke i byerne, fordi vi bliver så mange flere mennesker her i verden. Altså i løbet af bare 35 år, så kommer der 2,5 milliarder flere mennesker. Og det svarer altså til 2 nye Kinaer, som er på vej. Det andet er så også, at vi bor i byer. Over halvdelen af kloden bor i byer nu, og det vil også stige til 75% i løbet af 35 år. Så der vil være et voldsomt pres på at skal skaffe mad til folk, der bor i byer. Og så er der hele vores fødevaresystem til at levere fødevare her. Det er utroligt koncentreret og er afhængig af stabil forsyning af fossil energi. Og det er der også meget, der tyder på, at sådan vil det ikke være i fremtiden. Og hele spørgsmålet med klimaforandringer, det er byerne, der står for CO2-udledningen, 70%. Så hvis du også vil gøre noget ved det, så skal du også ind og kigge på den måde, vi har organiseret vores transport af fødevarer og distribution osv. Og det er derfor, at man skal ind og kigge på, hvordan er det, vi laver vores fødevarer til fremtiden. Hvordan skal vi så bruge byerne til at dyrke? Jamen, vi skal tænke mere rumligt. Vi skal tænke byen som et landskab i landskabet. Så vi skal op og bruge tagfladerne og bruge dem til at dyrke på. Og vi skal måske, de skal samle alt det solenergi, der går tabt, og de skal samle regnvandet. Og så skal vi måske forbinde tagfladerne med små stier mellem hinanden og lave små bydele deroppe, som har restauranter, caféer og bylandbrug og haver. Altså for at fremme urban farming eller landbrug i byerne, så er det nødt til at blive tænkt ind i den moderne byplanlægning og være på lige fod med andre instrumenter. Det kan være med til at mindske CO2, så du er CO2-neutral i 2025. Det kan være med til at skabe grønne jobs. Det kan være med til at skabe den inkluderende by, så du har urban farming i udsatte boligområder. Det kan være med til at bidrage til undervisning og formidling om den sunde by og brug af lokale råvarer og gode spisevaner. Og alle de der instrumenter findes allerede eller muligheden for det i områder og kvarterløbsplaner eller byfornyelser. Det skal bare tænkes ind.